Halløj og velkommen til endnu en dag i Alberts liv. Vi er lige vågnet herfra. Krille? Godmorgen, Krille. Nej, ikke morgen. Sov. Ej, vi driller selvfølgelig, og mig og Krille ikke sove herude. Vi ligger og slapper af, fordi i dag er en god dag. Hvorfor er det det? Mig og Krille, vi skal ned på Hornbæk Strand. Jeg skal ud og sejle senere. Så skal jeg også over til min venner Gustav og hygge. Skal du ud og sejle? Ja. Hvorfor er jeg ikke inviteret der? Krille, hold nu kæft. Altså, det er ikke alt, du kan komme med til. Det er familieting, Krille. Krille skal lige vide, at familieting, det er familieting, og Krille, det er Krille-ting. Krille, er det okay? Krille. Det er jo Krille, jeg tager mig væk. Ej, Krille, prøv lige så. Jeg mener det jo ikke, Krille. Men først så skal mig og Krille lige ind og have noget morgenmad. Hvad skal vi have, Krille? Vi skal have chokolademorgenmad. Yeah. Yeah. Men Albert, hvis vi skal have morgenmad, skal vi så ikke have noget sådan lidt hygge på TV'et måske? Jo, vi skal. Ej, det var helt rørende, altså. Puh, det var fandme en dejlig session, Mark Krille. Ja, det var sådan noget lækkert. Der. Hvorfor? Fordi jeg synes lige, at de skal se, hvad fanden det er, du har på der. Hvorfor har du stadig dit Roskilde-lampen på? Jeg har bare ikke fået... Jeg har ikke taget det af, Krille. Krille, slap af! Slap af, Krille! Krille, lad være! Lad være! Stab! Ej. Ej, det var faktisk... Det var godt, du lige klippede af, Krille. Det var også på tide, jeg har fået på i lang tid. Se, jeg har fået sådan en lille tandlej. Ej, hvor er det grimt. Altså, hvad? Se, hvad er her? Det er sommerfugle! Er det din kæledyr, Krille? Ja, Krille han er åbenbart sommerfugle i haven. Så er det sommer, Krille. Krille, må jeg tage et æble? Ja, prøv. Eller er det æbler? Arh, fy for helvede! Fy for satan! Jeg skal ned til Raskedrengen. Så nu går mig og Krille på vej ned til stranden. Og det er i Hornbæk. Det er Danmarks bedste strand. Er det ikke rigtigt, Krille? Ja. Og Krille, hvad er det, du laver der? Ikke noget. Du fanger jo Pokémon'er, Krille. Klipper du fra, ikke? Oh, sorry, Krille. Jeg er faktisk også blevet ret god til Pokémon-spillet, men... Slap den fri. Jeg er level 6 nu, men altså, det er ikke fordi, det er det vilde. Hov, der var også en der. Der er en Pokémon der til mig. Det er Rattata. Nej. Ej, det er bare Pokémon. Nå, no, så fanger I noget? Ja, ja. Godt. Eller hvad, vi prøver? Hornbæk, når det er smukkest. Hvad spørger du om? På et billede. Ja, selvfølgelig, mand. Hvem er du? Jeg hedder Frederik. Det er Frederik, og han vil lige have billedet i Hornbæk. Er du selv fra Hornbæk? Men jeg er sommerhus. Du er sommerhus. Ej, hvor lækkert. Du passer lige søster der, eller hvad? Ja. Ja. Ha' en god dag. Det vi faktisk skal ned på stranden. Hvad er det, vi skal, Krille? Vi skal ned og finde ham. Personen. Ham. Vi skal selvfølgelig ned og finde Rask. Han er på arbejde. Og så er der lige kæmpe bulldozer der. Hold da kæft. Hvad så, Rask? Ja, ja. Er der gang i at på arbejde, Rask? Det er summer monies, der skal tjene. Hvad er det for et arbejde, Rask? Du laver papkapper. Ej, solen er skarp. Det må være dejligt for dig at bo her, Krille. Ja, altså halvdelen af året er det meget fint. Kom nu, Krille. Vi skal have et Instagram-billede. Kan du ikke lige gå? Ah, kom nu, Krille. Prøv også lige uden dig, Krille. Væk. Uden dig. Kæft, hvor er det godt nu. Det her, det er et Rasmus Brohave-billede, Krille. Når du kom væk, så blev det Rasmus. Krille, sorry mand, men nogle gange der er man nødt til at tage Instagram-billeder uden mennesker. Det skal I huske, hvis I har en Instagram, hvor billedet er mennesker, så baggrund, og så mennesker og baggrund. Det er vigtigt. Hej. Hej, Albert. Er du eller? Ja. Hvem er det? I må have det godt. Ja. Krille, kom og tag lige billede med mig, den der. Krille, mine bukser er revet. Lad os gå videre, Krille. Hvad? Altså, der er en Pokémon-tællet lige der. Ej, for helvede, mand. Det må jeg over, at jeg lige fyfter en Pokémon-kreds. Ja. Er I også fra Hornbæk? Ja. Pokémon, går I og fanger Pokémon'er? Nej, det gjorde vi i går. Ja. Det gjorde I i går? Ja. Ej, hvor lækkert, mand. Ja. Nu er der knækket. Dejligt koldt. Hvad sker der nu, Krille? Jeg skal på ægte Pokémon, ja. Jeg skal ud og sejle om lidt, men først så skal vi lige afsted og fange et Pokémon i bil. Og så er vi i lækker sodavand. Lækker sodavand. Lækker sodavand. Vand, vand. Lækker sodavand. Lækker sodavand. Hvad siger du, Krille? Motherfucking varm. Åh, fuck, det er varmt, mand. Og det oser ud af det. Det er jo mindst 100 grader derinde. Stay together.
Vi skal til at køre, og det værste er, når mig og Krille, vi fanger Pokémon'er. Hov, der var jeg lige på Lulev, ikke? Hov, det skal vi. Så skal jeg styre to telefoner på samme tid, og jeg skal også filme. Så kan I se jer på en opgave, eller hvad? Men jeg må hellere. Hvad siger du, Krille? Der er Pokémon. Johnny Depp, se. Johnny Depp. Johnny Depp? Er det dig, Johnny? Aha. Johnny Hornbæk, det er simpelthen feriebyen. Hornbæk! Lige nu er vi stoppet, fordi når man fanger Pokémon'er, så skal man simpelthen have benzin på bilen. Nu når du sidder på passagersædet, er så ikke også dejligt at fylde på egentlig? Skal jeg fylde på, så filmer du, Krils? Mens du holder på den. Hvad skal jeg holde på? Snart. Fylder den nu? Knap 200. Yes, jeg fanger en Pokémon til dig, Krille. Men mit signal, du er bare ikke, så jeg fanger bare Pokémon'er til Krille. Hvorfor er du så meget op at køre? Hvad sker der? Der er lige sket det vildeste. Mig og Krille har begge to fanget... Er det Pikachu? Pikachu, man! What? Vi fangede den, Krille! Yes! Pikachu! Pika, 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 pika! Hold da kæft, vi har fået spillet Pokémon, Krille. Vi har slet ikke kunne filme, og vi har haft det så svært at centre og... Hold da kæft. Men nu er vi ved vandet, og jeg skal ud og sejle. Husk nu, ikke spil Pokémon, mens du kører. Hvad mener du? Hvorfor? Krils, ej, det må du ikke. Vi ses. Habær. Gæt, hvem der har fanget Pikachu. Har du måske Pikachu, Bær? Ja, har du. Okay, det er Bærs, han fuck, han er vilden. Hvordan har du fået dem? Jeg kan bare det der. Men nu skal vi i hvert fald ud og sejle. Det er en tradition, vi har hvert år. Så er vi ud og sejle i en lille båd. Hvor mange år har vi gjort det, Bær? Det er rigtigt. Det startede med mig. Mit far og jeg gjorde det. Og så valgte Albert med. Ja. Men vi gad ikke have dem med. Så med. Blev vi nødt til at tage Albert med. Nu er det i hvert fald en tradition. Ej, nu lyder det som om, jeg bare sned mig med. Så er vi kommet og bor på båden. Er det godt, far? Ja, det er godt. Og mor er her også. Det er en meget lille båd. Kan du filme lidt der? Det er så lækkert. Hvad siger du, far? Det var så årlig tur, og det kører rigtig godt. Der er nogen på Vi-festival, der synes, at jeg godt kan imitere dig. Jeg kan lave den samme stemme. Hej! Og nu skal I bare høre. Og nu skal det her. Hallo. Vi skal være herude i 2 timer i den her lille båd, så vi har sandwich med og alt muligt. Ja, vi er stoppet nu. Vi holder pause, og vi sidder og kigger rundt omkring. Og vi er inde på husene, og hvad der sker. Vi nyder freden, far! Ja, og det er... Hvis jeg lige må bede jer, YouTuber, hvis jeg kunne kigge på nogle af Albers gamle videoer. Fordi der siger Albert sådan her. Ja, hej. Og velkommen til... Hold op, far. Ej, det er lige tiden, man ser den gamle til. Der er du helt stille og roligt. Ja. Og som jeg sagde, så var båden jo meget lille. Hvor stor er den, far? Den er pænt stor. Der kan være... 20 mennesker. Er det godt, Bær? Bær er lidt ked af, at der ikke er nogen Pokémon her. Bær har ikke Pokémon'er. Hvad skal jeg gøre for? Ja. Ja. Træk til. Hold nu op, mand. Kom til at det. Ej, far. Det er lige meget hvad vej. Hvad? Ikke så er det ikke noget, Albert. Ja, jeg slap nu af. Ja, jeg har den, mor. Slap af. Gør man, når den melder low battery 2%? Siger det? Bip. Hold nu kæft, far. Far, hold nu op. Nej, pas nu. Far, hold nu op. Det er altså svært at styre et båd, og det er endnu svært at tage kørekort. Det skal jeg også snart. Albert, her er din sandwich. Yes. Det er godt med sandwich, hva' far? Ja, det er rigtig godt. Ja, hej. Ja, nu skal vi simpelthen ud og sejle. Ja, vi skal sgu ankeret op, det er Bær. Jeg skal have lavet en trøje, hvor der står nu. Det er hos far, her. Det er så alle fans simpelthen kan se, at det er min far, men det tror jeg altså, jeg kan i forvejen, fordi far er meget speciel. Jo. Det var hyggeligt, tror jeg, far. Det var en god dag at tage den årlige sejltur. Fange den? Nej, vi er hyggeligt, at vi gør det, at vi tager sandwich med. Var hyggeligt, Bær. Super hyggeligt. Jeg smutter nu, vi ses! Ja, Albert, det var godt. Tak fordi du gad at være sammen med os 2 timer. Det er det, vi får i dag. Det var familiens 2 timer. Nu skal jeg videre til en kammerat, Gustav. Vi ses! Hej, Salle! Hvad siger Salle? Hej, mand. Det er Salle, og han er simpelthen flygtning fra Syrien. Nej, tak. Må jeg sige noget? Ja, selvfølgelig. Og Salle, han er faktisk blevet rigtig god til dansk. Kan du sige noget, Salle? Skal jeg sige? Jeg hedder Salle, og jeg er syrisk flygtning. Ja, 14. Det var simpelthen Salle, og han er alt for sød. Jeg gik til musical med ham sidste år, og Salle, han har en alt for vild historie med, at han er kommet fra Syrien, og
og det hele. Så jeg har virkelig fået snakket med Salle sidste år, og han skal bare have det godt, og alle mennesker skal have det godt. Det er også derfor, jeg laver videoer, så I kan få det bedre. Fordi det er også tit, hvor jeg får sådan nogle beskeder. Albert, du har lige gjort min dag sådan tak bedre, eller jeg har været rigtig ked af det i dag, du har gjort min dag bedre. Så det er jeg bare super glad for, at I gider at følge med. Det er Gustav, han kommer nu. Jeg gemmer mig her. Hvad så, Gusse, mand? Gusse er ready. Hvad skal jeg sige? Boller for Cooper. Ja, jeg vidste, du siger. Jeg vidste. jeg bruger ikke lyden, det er bare fordi. Jamen, det gør det sikkert. Hvad er det, jeg kan se herude, Gustav? I har sgu fået en ny terrasse, mand. Hold kæft, hvor er det lækkert, mand. Så er der lige sådan en bænk her. Det er sgu da lækkert, Gustav. Ja. Yeah. Nu holder lige nede kameraet. Og det er Gustavs søster. Kom, er du klar, Gustav? Challenge? Ja, jeg har spist. Og jeg er på den nye terrasse, Gustav. Nej! Ja, desværre. Nej! Du skal også lige lade den, Gustav. Det er fordi, jeg laver en timelapse, så kører den op på 2 minutter. Og så sidder vi bare hygge. Vi skal glæde jer til den timelapse, hva' Gustav? Sig det lige til. Gå helt tæt på kameraet. I skal glæde jer til vores timelapse. Åh, nu bliver den aggressiv. Gustav, vi laver timelapse. Gustav, når vi laver timelapse, kan du ikke gå. Undskyld. Jeg skal lige have banen på. Prøv at kigge, det her, det er simpelthen Gustavs farmor. Hun ligner da Pippi Langstrømpe. Jo, bare sig, vi skal ned og have noget lækker og dejligt frisk mad. Den søde stemning, mand. Kan du godt? Ja, vi skal ned og have noget lækker mad. Yeah. Gustav. Vi skal faktisk ned og have italiensk. Hvorfor holder du mig i hånden, Gustav? Vi skal ned og have italiensk. Italiensk. Di prato, al more. Vi kunne godt være italienere. Piger elsker italienere, Gustav. Vi kunne tage lasagne eller en sandwich. Jeg har smidt blusen, fordi det er rigtig varmt. Sådan er det. Det sommeren, den er blevet dejlig varm. Alba, jeg tager lige et panda-billede af dig. Og må se smukke fyr. Vi prøver en italiensk. Du tager sig øl med en cola. Alba, er den god? Den er rigtig god. Det er rigtig, rigtig lækkert. Det var så lækkert at få lidt mad, og det var lidt jazzet. Det her er Jesper Gære, men vi skal i isen. Smager rigtig godt, Linnea. Det her, det er faktisk Gustav og Linneas kusine. Ja. Hvad du hedder? Det smager godt. Jeg hedder Ida. Skål. Skål. God sommer. Faktisk altid, når man laver sådan nogle af klip til vloggen, hvor man filmer lidt bagfra og filmer bådene, og så sakker man altid bagud. Så jeg går altid bag ved de andre, og det plejer jeg aldrig. Så det er en underlig følelse. Lidt op til os andre. Jamen det er fordi, jeg skal filme bådene, Amulikus. I kan ikke rykke væk fra kameraet, det er jo jer, jeg filmer. Se, nu er pigerne helt ude af billedet. Det var ret romantisk, det var. Kram lige igen, og start lige ned. Det er simpelthen fædre og kusiner. Ja, jeg skal også være med nu. Tror I ikke, at jeg kan komme med i jeres familie? Jo, det tror jeg. Familien, hvad hedder jeg? Ollerup? Nej. Oh, I skal ikke slippe nu. Jo. Okay, det er nu, vi slipper. Spiller I Pokémon, piger? Nej. Yes, jeg fik den! Jeg fik den også. Mig og Gussi, vi går og fanger Pokémoner, og lige nu der har vi simpelthen set, der er et pokestop herinde i en anden kendt skuespillers grav. Hvem var det? Det var en skuespiller, der boede i Esbjerg. Gær. Så er det derinde, han er. Jeg tør ikke. Tør du ikke? Jeg tør ikke. Hvorfor? Hold kæft, Gustav. Okay, det her det er faktisk fucking creepy, Gustav. Carl Alstrup. Ej, hvor det vildt, han bare fået sin helt egen hernede. Gud, jeg vil sige. Ja. Det var spændende lige at se kisten. Vi skal fange dem! Gustav, jeg er blevet træt. Det er også. Jeg er blevet træt af al den Pokémon-jagt og alt det Pokémon, og det driver en... Det var, hvad laver du? Det gør en vanvittig. Det gør det. Men Gusse, vi har haft en alt for hyggelig dag. Det er virkelig hyggeligt. Jeg har været sammen med Krille, jeg har været ude at sejle, jeg har været sammen med Gustav. Vi håber virkelig, I har nyt vloggen. Husk at like og abonnere, hvis I vil mere. I må meget gerne abonnere, hvis I ikke abonnerer allerede i forvejen. Yes. Og så følg mig på Instagram, Abba Dyrland, Snapchat Abba Dyr. Og ses vi i næste vlog. Vi ses! Ej, Alp! Åh, det slikkede mig! God damn it!